tænkte lige, at jeg vil lave en hurtig intro. I har lige set nogle små klip fra, at jeg har gjort mig klar her til morgen, og jeg har været i bad, fået pakket det sidste og alt det her. Og så lige her klokken 9, klokken er lige nu 8:45, men klokken 9, der kommer Ida og henter mig, og så skal vi mod Berlin, for vi skal lave en HYROX i morgen. Så det bliver mega spændende, så jeg tænker selvfølgelig, at jeg vil tage med på hele den her weekend. Nå, vi er landet på hotellet i Berlin, og det ser egentlig fint nok ud. Det er sådan lidt lille, men der er, hvad vi skal bruge. Og det ligger ret tæt på, altså der hvor vi skal lave HYROX i morgen. Og klokken den er blevet 5:30. Nu vil vi lige ligge og slappe lidt af og kigge på et sted, vi skal spise aftensmad. Vi har lige gjort os lidt klar. Vi har egentlig begge to kun en blæser med, fordi vi bare lige skal ud og spise en aften. Nu vil det her med os. Så nu vil vi smutte ind af mod byen. Vi er kommet tilbage på hotelværelset, og klokken den er blevet... Hvad er klokken egentlig? 9, præcis. Klokken er blevet 9, og vi er helt færdige. Altså, jeg tror, vi sover med det samme. Så jeg vil egentlig bare rense ansigt, og så sige godnat for i dag. Og så ses vi bare i morgen, som er race day. Så det bliver så spændende. Godmorgen. Det er blevet søndag, og dermed race day. Mega spændende. Klokken er blevet 10:10. Vi sov til klokken 9. Vi har fået 10 timer i nat, så det er perfekt. Det er så dejligt. Men klokken er snart 10, og så går vi ned til morgenmad. Ser vi de her der. Det er bare her på hotellet, vi skal have noget morgenmad. Så ja, det er status indtil videre. Vi skal jo faktisk først race klokken 5:20 i dag. Så det er lidt sent, men det er fint nok. Vi har god tid og sådan noget. Klokken blevet hvad? Okay, klokken den er blevet 11:20, og vi er lige gået ud fra vores hotel, fordi vi skal lige finde noget yoghurt af en art, skyer-agtig, som vi kan putte oven på vores havregrød, som vi skal spise, inden vi skal afsted hen til race. Så det er vores mission lige nu, så vi går lige herude. Når alt her i Tyskland om søndagen er åbenbart lukket, så nu ved vi faktisk ikke lige, hvad vi gør, fordi det var det, vi havde tænkt, vi skulle spise, inden vi skal race. Så det må vi lige finde ud af. Og vi er jo kommet tilbage på hotelværelset, efter at vi ikke fandt noget yoghurt eller noget. Så vi ender nok bare med at spise nogle bananer, vi har nogle riskiks og nogle dadler og sådan noget. Så det er sådan okay. Vi har heldigvis carbloadet de sidste par dage, så må ikke vores lager er godt fyldt op. Og lige nu, der ligger jeg lige med benene oppe.
af væggen. Jeg kan lige se her. Det er mine ben op ad væggen. Og det er altså et kæmpe lifehack, hvis ja, bare for sådan at få blodcirkulationen i gang, og jeg synes faktisk også, det hjælper lidt på oppustethed, og ja, det er virkelig bare godt. Ja, det er i hvert fald godt at gøre, inden at man skal præstere og bruge sine ben rigtig meget. Så har vi gjort os klar, og vi har fået vores race fit på, som er helt lyserød. Og klokken den er blevet 2, og vi regner med at køre sådan her 2:15-agtigt. Og lige nu der regner det, og det håber vi ikke. Og det håber vi ikke, at det bliver ved med at gøre, fordi så tror jeg måske, vi skifter til en anden farve, fordi jeg tror, det her det kan godt blive lidt gennemsigtigt, hvis det bliver helt vådt. Men det må vi se. Vi har i hvert fald gjort os klar nu, og spiser lige lidt mad. Vi har fået fat i sådan en her risengrødsagtig noget, så det er jo også fint nok carbs, men ja, det er hvad det er. Vi har pakket tasker. Ida har sådan en taske med nogle elektrolytdrikke. Ida er lige ved at sætte hår. Lidt presset. Og her er noget mad, vi ikke rigtig har fået spist. Fordi vi er nervøse. Ja, fordi vi er nervøse, og det er faktisk ikke så lækkert. Fordi der var ikke så mange muligheder, som vi nok har hørt mig sige mange gange nu. Men ja, lad os komme derud. Det er så og drøber. Nu er vi kommet, og vi sidder lige og skal have lidt slik og pre-workout og sådan lidt forskelligt. Vi har lige set sådan område, og så om ikke så længe, så skal vi ned og varme op. Så er vi mega nervøse. Nå, venner, vi er kommet tilbage på hotellet, og klokken den er blevet, det kan du lige se, 10 minutter i 9. Spræng den. Det fuck, jeg fik et chok, det sagde bare Nå, klokken den er blevet 10 minutter i 9, og vi fik lige lidt mad, som I så på Burger King. Og vores tid den blev 1 time og 12 og 53 sekunder, og vi er virkelig glade for det. Altså, vi er virkelig tilfredse. Og det var over al forventning, fordi vi var jo lidt nervøse med vejret og alt det der. Men det gik seriøst over al forventning, så det var så dejligt. Nu skal vi i bad, fordi vi begynder at fryse lidt. Hej med jer. Det er faktisk blevet tirsdag. Jeg racede i søndags. Og jeg tænkte bare lige, at jeg vil lave en ordentlig afslutning på den her vlog. Fordi jeg også lige har nogle tanker omkring det her Hyrox og sådan noget, som jeg ikke lige fik sagt på min anden afslutning, jeg egentlig havde lavet i søndags. Men jeg vil egentlig bare sige det her med, at det var en virkelig, virkelig fed oplevelse, på trods af, at vi jo 3 dage før, at vi skulle afsted, fandt ud af, at det var udenfor. Og vi så bare på de sociale medier, at det bare stod ned i stænger nogle af de andre dage, og
ja, vi synes bare begge to, altså både Ida og jeg, at det gav en masse uvidsheder og bekymringer og sådan noget, som vi egentlig havde håbet at være lidt foruden, fordi vi jo egentlig bare havde glædet os helt vildt, og det gjorde vi jo stadig, men det gav bare sådan lidt, ja, mange uvidsheder, og hvad nu hvis det står nede i stænger, og så er det hele glat, og kan vi så få den tid, vi gerne vil have, og ja, det var ikke lige så fedt op til, og så var der også lige sådan lidt små problemer, du ved, undervejs. For eksempel så havde vi tænkt, at vi skulle ud og købe noget mad, vi kunne spise, inden at vi skulle race, men så var alt åbenbart lukket, fordi det har det åbenbart i Berlin om søndagen. Så ja, det var sådan nogle små problemer, hvor man var sådan, nå, ja. Det endte bare med at være et mega fedt race. Altså sådan, vi havde ingen problemer med vejret, og sådan, det kørte bare, vi havde begge to sådan, den der overskud og kontrol over, hvad vi lavede, og vi vidste, hvem der skulle gøre hvad, og alt vores løbetræning og træning generelt har bare virkelig givet på det. Fordi vi fik jo den tid, vi gerne ville. Vi fik jo 1 time og 12 og 53 sekunder, og vi havde satset på imellem 1:10 og 1:15. Og vores sidste HYROX sammen var jo på 1:21, så vi har alligevel skåret næsten 9 minutter fra på den træning, vi har lavet. Så det synes jeg bare er så fedt, og det giver bare endnu mere blod på tanden til at skulle lave en mere og slå den og sådan noget. Så det er bare så fedt, og til det tror jeg også bare lige, jeg sådan har taget en erfaring med mig, som jeg også bare lige vil give til jer, det der med, at de fleste bekymringer, vi faktisk skaber, de bliver aldrig til virkelighed. Så det der med, vi kunne virkelig have sådan skånet os selv for en rigtig meget bekymring og nervøsitet, hvis vi bare måske havde sagt, at jamen det er vilkårene, hvad nu hvis det regner, jamen så er det så det er, og det der med, at så må vi få den tid, vi nu får, og sådan noget, men det er også bare svært at sige nu, ikke om, men den erfaring har jeg virkelig bare taget med mig, at bekymringer bliver heller ikke altid til virkelighed, fordi det blev jo det stik modsatte af, hvad vi havde været bekymret for. Altså, det regnede ikke, og altså, det kørte bare så smooth, og vi fik en mega god tid og sådan noget. Det vil jeg bare lige sætte lidt ord på her til slut i den her vlog, for det synes jeg, der var meget passende. Og så overordnet sige, at det bare var sindssygt fedt. Fordi det er jeg ikke lige sikker på, at jeg fik sagt der, lige da vi var færdige, der er man sådan lidt overvældet og sådan noget. Så ja, jeg vil bare lige lave en ordentlig afslutning i den her vlog, og sige tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, at I synes, det var hyggeligt at se med, og ja, lidt spændende at lige komme med på sådan en weekend. Der kan også være, at der er nogen af jer, der slet ikke ved, hvad HYROX er. Men ja, det kan I også se meget mere til inde på mine andre sociale medier, Instagram og TikTok, for der har jeg lavet en separat video omkring alt om HYROX. Så hvis du overvejer at stille op eller et eller andet, så kan du hoppe ind og se den video. Der snakker jeg i hvert fald en masse om det. Men ja, tusind tak fordi I så med. Det er jeg mega glad for som altid. Og så ses vi jo bare i alle mine fremtidige vlogs. Hej hej!